Jo, Elson, det har hun her, og i dag så vil jeg gerne lave en hurtig video. Chester Bennington, som er forsanger til Linkin Park, han er død, og han døde ved selvmord. Hvilket også minder mig om, der er en anden video, jeg har lavet sammen, eller med omkring, og Robin Williams, som der kommer længe ned i beskrivelsen til, eller et eller andet sted her i videoen. Og hertil, der er det, at jeg vil anbefale, at I ser den også, fordi der snakker omkring selvmord. Der snakker omkring de her tanker, der kan gå igennem folk, og basically, så er det det, jeg hver gang tænker på, når folk begår selvmord, det er, jamen, hvad er det, der går igennem deres hoved omkring det? Og det, jeg tænker, som går igennem deres hoved, det er selvfølgelig, de er deprimerede, men en af de ting, som trigger dem, ikke er ved at vide det. Nogle gange så sker det bare, at man bliver deprimeret, og så begår man selvmord. Men det, jeg altid tænker på, det er, jamen, hvad er folks forventninger til den person? En rigtig god idé, en rigtig god tanke, det er netop, for eksempel Chester, folk forventer, at han laver musik hele tiden. Hans venner forventer, at han er forsangeren. De har store forventninger til ham. Og nogle gange kan han ikke klare det. Og så begår han op, så tager han stoffer, og så tager han alkohol og alt sådan noget der. Og det tager jo meget på ham. Og det er en af de ting, jeg tænker. Og ikke det, jeg ved ikke, om det er rigtigt. Men alligevel så tænker jeg over, jamen, hvad er det, der trigger folk på den måde? Og er det den trigger, jeg altid prøver at dreje logikken imod, fordi nogle gange så, alle tænker jo på selvmord på et eller andet tidspunkt, så jeg har gjort det, og jeg tænker altid på, jamen, hvad er det, der trigger mig? Og det var for mig, var det jo generelt den her, skal man sige, den her forventning, folk har til mig, og generelt det her med, at jeg skal overleve i den her verden, jeg skal prøve at finde et arbejde, der er alle de her livsting, om at være voksen, og sådan noget der, det presser på en, og så går det bare over. Og nogle gange så tænker jeg også bare, jamen, er det ikke lidt lige meget at tænke over de her ting? Alle de her tanker, jeg har, er det ikke lidt ligegyldigt i sidste ende? Og det er sådan, jeg vender mig af med det. Ikke fordi det hjælper alle andre folk, men min point er bare mere, at jeg plejer altid at tænke over de tanker, jeg tænker. Jeg ved godt, det lyder meget underligt, men jeg håber, I forstår. Og jeg forstår det bare ikke, at folk begår selvmord. Selvfølgelig, nogen bliver deprimeret, og nogen gør det bare, det sker bare lige pludselig. Men det forstår jeg bare ikke. Jeg forstår det simpelthen ikke. En lille historie, det er jo sådan noget som, den gang jeg har hørt deres sange, altså mange af mine venner, de har jo ikke begået selvmord på grund af deres sange. Og jeg står altid og tænker på, jamen det er sgu da fedt, at han har sådan stor indflydelse på det. Linkin Park har så stor indflydelse på folk. Og alligevel så er det ironisk, at deres sang handler omkring det her med selvmord og sådan noget der, og så begynder, forsangerne begår selvmord. Men jeg forstår det bare ikke. Men uanset hvad, der kommer en video, som er måske lidt mere sjovere i morgen. Og hvis I har nogle tanker, nogle ting, I gerne vil dele med folk, så lav endelig en video, eller lav en video-respons, eller noget, skriv i kommentarsektionen, whatever. Men igen, jeg vil gerne lige hurtigt sige det til jer igen. Sørg for, at I tænker over de tanker, I tænker. Tænk på, om det overhovedet det er værd at være deprimeret. Selvfølgelig vil nogen sige, ja selvfølgelig, det sker bare for en, og man er nødt til at søge hjælp. Så derfor siger jeg også til jer, søg hjælp, hvis I tænker, at I ikke kan bære de her tanker for jer selv. Sørg for, at I snakker med andre, og sørg for, at I finder hjælp til det. Skriv det ned i kommentarsektionen, hvis det skulle være, altså. I er jo alligevel anonyme på en eller anden vis, altså der er jo forskellige ting, som I kan gøre jo, og det kommer også ned i beskrivelsen. Så ja, uanset hvad, så vil jeg sige tak, fordi I har set min video, og jeg er glad for, at I stadigvæk er live på den her planet. Så, yes, vi ses til næste gang. Peace!